Velkommen her på campus. Det er fredag den 27. maj. Håber vi. Vi er gumbasserne og har valgt at fremlægge vores opgave om medieværktøjer på YouTube. Vi er Justin, Morten og Karim. Tilsammen er vi stadigvæk Le Gumbas. Vi besvarer gerne spørgsmål efter vores fremlæggelse. Men nu går vi længere ind. Vi har valgt at kigge på SL, som også hedder Second Life. Og lige for at I kan få et lille visuelt blik på, hvad det er, så vil Karim lige køre frem, og så klikke på knappen, og der er lys på knappen. Second Life er en virtuel verden i 3D, men det er også en social netværkssite. Og det kalder man også et SNS. I den her verden, der opretter man en avatar, som kan se sådan her ud, hvis man vil være kvinde. Og alle man møder i den her verden, er styret af en person et andet sted. Så der er ikke nogen mennesker eller nogen avatar, der er computerstyret. Det er ikke et spil. Det her det handler udelukkende om at møde andre mennesker, alt efter interesse og lyst. Som man kan se, så er der faktisk mulighed i den her verden, similar til den danske eller den enkelte verden, at man kan indgå ægteskab, man kan være uetisk. Der er faktisk mulighed for, at der bliver begået noget, der ligner voldtægt. Og så er den selvfølgelig også lagt op på, at det er en virtuel verden. Man kan flyve rundt, men den er også præget af den virkelige verden. Og det vil sige, at man kan møde fysiske steder, som man kender, f.eks. Golden Gate, Red Light District i Amsterdam. Og seneste er der blevet lagt ind fra Abbottabad, hvor Bin Laden blev skudt. Så kan man også lige tage en tur rundt der. Det er alt sammen understøttet af musik, som passer til området. Er man dernede, hvor Bin Laden blev skudt, så vil det være typisk musik for den verdensdel. Man kan også gå ind til andre områder. Det kan være, hvis man synes, man er goth, så er der et sted for det. Hvis man er til musik og dans, så er der noget med det. Og mange af de ting her koster ingenting. Men vil man udvide det, så koster det penge. Og det kan man købe sig til et medlemskab. Til gengæld kan man også tjene penge i den her verden. Og penge i den her verden, det hedder Linden. Det er deres valuta. Og den kan man kun omsætte ved at være med. SL havde sin storhedstid før 2007 og op til det her. Og det bliver stadigvæk brugt rigtig meget. Man er begyndt at lave e-learning, og det kender vi jo fra vores egen uddannelse, som også er en form for e-learning. Og SDU, de har simpelthen sagt om SL, at SDU tror vi, at virtuelle verdener, som f.eks. Second Life, vil komme til at spille en rolle i forhold til læring, vidensformidling i fremtiden. Virtuelle verdener kan give deltagerne en øget følelse af nærvær og muliggøre mange forskellige kommunikations- og interaktionsformer. Dermed adskiller virtuelle verdener sig fra den gængse e-læringsplatform. Dog er det vigtigt at undersøge, hvilke typer læring der understøttes, og hvilke undervisningsformer og aktiviteter, der kan gennemføres i en virtuel verden. Det er her, der er mange, man vil sige, at SL's fremtid ligger. Daily Science skrev også, Second Life improves real life social skills. Altså, Second Life forbedrer de sociale færdigheder. Det understøttes af den her udtalelse. There are not many places we go in the world where we are guaranteed social contact. In real life, it's harder and less likely that we will go up to a stranger and start a conversation. Oversat til dansk har vi prøvet at få det til at lyde sådan her. Der er ikke mange steder i verden, hvor vi er garanteret social kontakt. I den virkelige verden er det svært og langt mindre sandsynligt, at man vil gå hen til en fremmed og starte en samtale. I hvert fald ikke før man har været igennem et par øl på et værtshus. Netop det, at man føler sig mere fri til at møde fremmede mennesker, gør, at ens sociale kreds udvides alt efter interesse og ikke begrænses af geografiske afstande.
Der er set stærke tendenser på, at SNS og virtuelle verdener kan hjælpe folk med visse typer af autisme. Ved for eksempel at benytte SL, får de ofte lettere ved at tillære sig sociale færdigheder end i den virkelige verden. Dette kan skyldes, at man ikke skal forholde sig til kropsmimik. Det betyder, at der for den enkelte der er mindre afkodet, og oftest kommunikeres der med ren tekstform. Så det kan være med til at støtte og træne den enkelte person, og så man på den måde kan overføre det til den virkelige verden. Og virtuelle forbindelser har nogle klare fordele i forhold til det virkelige livs børn, når det kommer til at praktisere sociale færdigheder. For børn med autisme er ofte interesseret i denne form for teknologi. Det hænger sammen for os, udtaler et barn med autisme, med sit første møde med denne virtuelle forbindelse. Derfor kan netop SL eller andre SNS-steder være brugbare som værktøj til netop at forbedre den sociale slagsider hos autister. Omvendt kan man sige, at der findes en mørk side ved at bruge disse former for sider, og det er, at brugeren kan blive afhængig af denne virtuelle verden, og derfor lukke sig inde, og dermed fravælge den virkelige verden mest muligt. Så har vi set på informationsflow og hvordan de unge de modtager informationer fra nettet. De skal identificere et informationsbehov. De skal skaffe sig adgang til relevant information. De skal håndtere og organisere information. De skal integrere, fortolke og sammenfatte information. De skal evaluere informationens kvalitet, relevans og anvendelighed. De skal skabe og præsentere ny information. De skal kommunikere og udveksle information og viden. Og de skal være teknologisk selvhjulpne. Derudover har vi set på, hvad vi tror og mange andre, udover os, vil være fremtidens web. Det er web 3.0. Det er et semantisk web. Det vil sige, det kan læse og forstå de informationer, der bliver givet af mennesket. De kan krydsreferere. Altså, de kan eksempelvis reservere en restaurant, samtidig med det aflyser andre aftaler, man har i kalenderen. Det bygger i princippet på en stor database, hvor man som enkelt person lægger al sin information ind. Og videre kan der foregå en interaktion mellem eksempelvis mail, køleskab og menneske. Det vil sige, at man får en mail fra sit køleskab, som fortæller, hvad man skal købe hjem til lasagnen om aftenen. Vi mener som gruppe, at voksne ofte vil være et skridt bagud rent teknologisk i forhold til deres børn. Og det ud fra, at de unge med deres tilgang til nettet og deres opvækst har fundet de nye teknologier almindelige i forhold til ens forældre. Der er også en bagside af medaljen. Det kan være, at den øgede online-tid og det skødesløse informationsbehov set i de voksnes øjne vil være naturligt for de unge og nødvendigt for at kunne orientere sig i det sociale landskab og bevare deres sociale relationer, som ikke nødvendigvis vil udmønte sig i fysiske relationer, da det netop gennem denne online-verden kan være store geografiske forskelle. Og vi går videre med opgave 12. Og det er diskussionsemner, hvor vi har i gruppen diskuteret frem og tilbage, og så har vi kogt det ned til de her svar, vi kommer med nu. Spørgsmål 1, det hedder, kan børn være for lidt på nettet? Det mener vi godt, de kan, fordi hvis de ikke er nok på nettet, så mister de vigtige sociale værktøjer og IT-kompetencer. Og på den måde, så vil de i forhold til deres kammerater være handicappede, når de skal ud og søge job, når de skal ud og have en uddannelse, og også for deres egen del på privaten vil de have ulemper i forhold til deres kammerater. Spørgsmål 2. Kunne man tænke sig en statslig kanon for computerspil? Det mener vi godt, man kunne tænke sig, at der var, men i den kontekst, som er forudsætning for den danske kulturkanon. Altså den skal ikke være statisk, men et oplæg til fremtidige etiske debatter. Man kan også sige, at der er nogle spørgsmål ved, om det kun skulle være spil med dansk ophavsret, eller om det skal være også andre spil ud fra den globale verden. Spørgsmål 3. Skal man overvåge børn på nettet? Nej, det skal man ikke. Det skal man ikke, fordi man som forældre er nødt til at stole på sine børn. Man er nødt til at vejlede dem, så de får en fornuftig adfærd. Hvis man overvåger dem på nettet, vil det svare til, at man fysisk følger efter dem overalt.
altså det man kan forstå at sige at stå på lur på et gadehjørne, så viser man dem, at man ikke stoler på dem, og man har på den måde foragt for sin egen opdragelsesform. Og det var vores svar på opgave 12. Og hernede har vi så valgt at fremlægge vores opgave ved hjælp af PowerPoint, YouTube. Ja. Og når I nu går ind og kigger på vores Facebook-gruppe, så vil I også se, at der ligger et link der linker videre til YouTube, så I fremover også vil kunne sidde og nærstudere det her. Og nyde det. Tak for god orden. Ja, og så kan I godt vågne op. Og så er der pause. Og far kan da en god lærer.